Hej, velkommen til. Jeg hedder Jens, jeg er rektor på skolen. Jeg er glad for at se dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Signe. Ved du, jeg flytter op i klassen. Dejligt, du er kommet. Hvad vil du? Jeg er ny på skolen. Okay, du kan bare gå op i din klasse. Hej, hej. Hvem kan svare på spørgsmålet? Hvem kan svare på spørgsmålet?